via trykkets matematik. Og det handler om vækst. Og vores første det er, at vi skal gøre rede for eksponentiel funktion, eller for eksponentiel sammenhæng faktisk. Og herunder for forløbet af grafen og sammenhængen for ligningen, som er y lige med b gange a i x. Så vil vi forklare betydningen af de to konstanter a og b. Funktion, det er en graf for en voksende funktion, som har forskriften y lige med b gange a i x, som også kan siges, når man også siger nogle gange, som f i x, eller fx kalder man mere, gange b gange a i x. Og man kan tage det i et koordinatsystem. Vi bruger bare den øverste forskrift her. Man kan putte det i et koordinatsystem, hvor at en eksponentiel funktion, den går altså sådan der ud. Og b, det er hvor den skærer på y-aksen her. Og a, det er når man får 1 ud, så ganger, når man får 1 ud, så ganger man med a. Og man kan også tage det som en eksponentiel udvikling. Altså hvis du har noget at gøre med noget, der vokser med en fast procent på for eksempel en tidsenhed, så er det tale om en eksponentiel udvikling. Et vigtigt eksempel, det er renteformlen, som er, som man kan sige, er kn lige med 1 plus r til slut, opløftet i nt, som er tidsantallet, kan man sige. Og ja, slut. Jeg vil gerne bevise betydningen for a og b. Og vi tager med bogstaver. Så derfor så starter vi med at sige x, den sætter vi i 0. Fordi det gør vi. Okay. Så derfor så sætter vi lige x er lige med 0 i den formel, som kommer til at blive y er lige med b gange a i 0. Og det er sådan så, at a i 0 det er det samme som 1, fordi det er der sådan nogle potensregler for. Så den kommer til at hedde b gange e1. Og b gange e, det er jo bare b. Tada! Det var så bevis for, at når x er 0, er y-værdien b. Ja. X oprindeligt er jo bare x. Og så har vi en x ny. Og vi gør den en gang større end oprindeligt. Så har vi en y oprindelig. Og det er b gange a, og det opløfter vi i x oprindelig. Og det er x oprindelig. Og det er jo så bare det samme som b gange a i x'ene, fordi det er x. Så gør vi det samme med y ny. Så siger vi b gange a i x. Så tager vi bare x ny i stedet for x oprindelig. X ny. Så det bliver b gange a plus 1. Og så er der sådan nogle regler, så nu skiller vi dem lige ad. Så den kommer til at hedde b gange a i x'ene gange a i første. Så gør vi lige lidt om på det. Så vi sætter a i første først, og så bliver det gange med b gange a i x'ene, som er derovre. B gange a i x'ene. Og det vi har her, b gange a i x'ene, det er jo egentlig det samme, som vi har deroppe i y oprindelig. For oppe i y oprindelig fik vi også b gange a i x'ene. Så det er jo egentlig det samme. Så vi omskriver den lige. Så den kommer til at hedde a, for a først er det samme som a. Så den kommer til at hedde a gange,
så forkorter vi det så bare, så vi siger y oprindeligt. A gange y oprindeligt. Ja. Det var bevis. Fordi så har vi bevist, at når vi lægger 1 til x værdien ganges y med a. Jeg vil lave den samme bevis, som Natasha har lavet, men bare med tal i stedet. Så vi sætter det på i formen, som er y limet, så tager vi for eksempel 5 gange 2 i x. Vi starter med at sige, at x det er 0. Og så går vi bare lige før y 0 limet 5 gange 2 i 0, som er limet 5 gange 1, og det er 5. For y1 tager vi, så ser vi bare 5 gange 2 i anden, som er limet 5, så ser vi det er 5, eller anden i anden, det er 5 gange 10. Og det vil så sige, at det er, når y er 1, y1, det skal man bare sætte i anden. Og vi kan også tage, hvor at x er 2, så sætter man det ind på klassen her, så det bliver y2. Så sætter man bare forskriften ind, som er 5 gange 2, og så ser vi x eller anden x. Og det bliver så 5 gange gange 4. Og det bliver jo 5 gange 4, det er 20. Og derfor har vi vist, at når 2 gange y1. Vi kan så også gøre det samme med x3. Ligesom før, så sætter vi 3 på y3. Så det bliver 5 gange 2 i tredje, fordi x er 3. 5 gange, det bliver 8, når man tager de to sammen. Og når man ganger 5 gange 8, bliver det 40. Og derfor kan vi sige, at man siger 2 gange y2. Slut.